Så er vi fandme i gang. Fra Kittelmann, ligesom Busradio. til at komme herned. Og det Rimelig irriterende. Mikkel, hvad synes du om radioen indtil videre? Det er mega fedt. Det lyder rigtig sjovt og spændende. Ja. Bussmack. Karl, hvad er det, du spiller? Jeg spiller Fortnite. Han spiller Fortnite i bussen. Så er vi i gang. Jeg synes, han spiller Fortnite i bussen. Det er faktisk sejt. Ja, ikke? Er der nogen inde på toilettet? Nej, det fik du bare i vand. Hvorfor sker der? Åbne med toiletdøren. Du skal... Karl, hvad er det for et land, hvad er det for et land, vi er i? Tyskland. Was ist denn mit Carsten los? Er vi i Tyskland? Nej, Tyskland. Tyskland? Also ich kann mal sagen, ich heiße Karl und ich bin 16 Jahre alt und ich wohne in Köln. Ja, det kan jeg ikke. Vi tjekker tilbage ved vores næste stop. Jeg troede sgu... Hvor er det, vi er nu, Karl? Nu er vi på en resteplads her i Tyskland. Resteplads i Tyskland, Mathias. Første stop. Jeg kan ikke mærke min knæ indtil videre, så det er egentlig ret nice. Det er en rigtig fed tur indtil videre til London. Nu skal vi have noget æde. Og jeg tænker, jeg skal have en sandwich. Hvad skal du have? En sandwich? Hvad skal du have? Det ved jeg ikke. Noget asfalt. Hvad skal du have? Jeg tror, jeg spiser bussen. Så nu skal vi have fucking sandwich. Vi er kommet tilbage i bussen, nu er vi så til at køre. Vi kører lige om lidt. Det er simpelthen blevet mørkt nu, så nu går vi ind i nattetimerne af fucking turen til London. Så nu skal vi passe på, at vi ikke falder i søvn, fordi det skal Tobias også passe på med. Det er en vild tur indtil videre. Vild fucking kedelig. Nej, det er okay faktisk. Ja. Jeg glæder mig til maden i London. Hvad glæder du dig til i London? Kig på tøj. Faktisk føles nok, jeg skal også have nogle nye skjorter, mens vi er der. Du har ikke nok i forvejen. Nej. Lige derude foran. Johan, hvad glæder du dig til i London? Jeg glæder mig til at se, hvordan Sigmund han er færdig med hans situation deromme. I hvert fald en situation. Ikke nogen situation. Vi ses senere på vloggen. Nå, nu Så er vi faldet på Bastiderne. Ja, og vi har fået aftenkaffe, og jeg er kommet i undertrøjen. Og Tobias tog et billede af mig til lookalikes. Ja, så det bliver lagt op. Vi har Shrek her. Vi er klar til at sove. Men hvad de ikke ved, det er, at vi laver natteram klokken 3. Jeg sniger mig personligt over i Buset. på motorvejen. Ja. Hvor sniger du dig hen? Ej, godt. Det er godt. Jeg sniger mig op for forrest del af bussen. Nej, jo, det er fint, det er fint. Du går ned, og så tager jeg et billede af Simon og lægger det op på Lønneskovsår. Og vi ses senere, hvis der sker noget, eller i morgen. Ja, hvis der sker noget, så, men ellers så ses vi i morgen. Nu har vi sovet med min Mads. Det er rigtigt. Og jeg troede faktisk kun, vi var på vej ind i Frankrig nu, men vi skummer bare ned i den der undervand-tunneltog, der propper biler ind i og sådan noget. Så det er sejt. Klokken er 5. Ja. Jeg har sovet 2 timer. Jeg tror, jeg vil have fået 5-6 timer søvn. Fucking imponerende. Jeg var mere frisk, da vi var på den tankstation. Jeg var fucked, da vi var på den sidste tankstation. Ja, vi ses, når vi kommer ind i tunnelen. Hvad så vloggen, mand? Vi er tilbage, nu er vi nede i tunnelen, og vi rykker os mod England. Kører vi? Wow. Vi kører lige. Virkelig. Vi er snart i England, og så vender vi tilbage, når vi er i England, ikke? Jo, 100%. Så vi ses der. Karl, hvor er det, vi er? Vi er fandme i England. Vi er i England nu. Og det bliver fucking vildt. Jeg er personligt. Alle om bag sover. Tydeligvis. Wow. Jeg tror, det er sådan et stjerneskud. Det tror jeg ikke, du gør. Det tror jeg ikke. Men jeg synes, England er indtil videre et meget flot land. Prøv at se det der. Wow. Vi skal snart have morgenmad. Skal vi? Der er chokoladeboller til morgenmad. Yes! Karl, hvor er det, vi er nu? Vi er i London nu. I just farted in it.
Vi er simpelthen i London, og vi kan også se... tæt på det fly der. Jeg tror, Læg et billede. Og sådan alle huse, det ser også bare sådan virkelig praktisk ud. Det er virkelig London-agtigt nu. Men vi er i London nu. I skal nok regne med at se nogle fede ting, der sker i London. Måske ikke mig og Karl sammen. Så mig og Karl ikke sammen hele turen. Men vi ses. Så er vi simpelthen ankommet. Jeg er Tobias' storesøster. Og jeg er også Tobias' storesøster. Jeg hedder bare Atlas. Men vi er ankommet til Safe Stay i London, og der kommer Naja, hun ser sur ud. Men vi er i London. Ej, undskyld. Ja. Og nu skal vi ud og æde noget. Det skal jeg i hvert fald. Der skal vandme også med. Så vi ses bare senere. Sigge, hvor er det vi er? Vi er i The Tube. The Tube. Ej, jeg står her i The Tube. Alle op, efter jeg sagde det der. Vi er på The Tube. Vi tør ikke sætte os ned. Vi tør ikke sætte os ned. Vi er på Central Line. Central Line. Vi skal i Supreme. Vi skal til Tottenham Port Road. Tottenham. Vi skal til Tottenham. Hvad så, vloggen? Vi er ved Buckingham Palace nu. Prøv at se. Filmer du faktisk? Ja. Det er mega wow. Der bor en mand derinde. Altså, det er jo bare et slot. Men nu er vi her. Er det et palads? Nå, ja, gutter. Vi ses. Det er Nilam. Hej alle sammen, velkommen tilbage til vloggen. Nu er vi på Mac'en, og vi skal prøve den helt nye Big Orange Burger. Den har vi hørt skulle være meget god, så nu tager vi bare en bid af den. Den kan jeg godt. Den synes jeg, I skal prøve. Den er meget god. Prøv at se, hvor stor en bid jeg tog. Ej, okay. Må jeg smage en lille bid? Meget lille. Må jeg også smage en lille bid? Må jeg også tage sådan en enorm bid? Ja. Den er meget. Ja, meget god. Virkelig dejlig. Så er vloggen tilbage, og vi har også Karl her. Jeg er tilbage. Ja, vi er inde for at se Hercules, og det bliver bare mega fedt. Hvordan glæder du dig, Karl? Ja, i dag der... I dag der har vi gået ud med linjefanen og lavet en hel masse fede ting, og nu skal vi bare se den her forestilling. Så ja, vi ses! Så er vi på kontaktgruppe. Ja, kontaktgruppetur. Fuck den lort i fokus. Det er mega sløret, men det er lige meget. Cheesecake! Ja, men vi er på kontaktgruppetur nu, hvor man giver cheesecake. Det er mega fedt. Og vi skal i London Dungeons, og vi skal ud og shoppe, og det bliver bare mega fedt i dag, håber jeg. Okay, så nu har vi lige set noget gardeskift. Var det ikke noget mega fedt? Jo, det var fucking fedt. Jeg håbede på, at de begyndte at synge Thought I Was Dead, men det gjorde de ikke. Ja, vi satte lige noget mega sejt i den af det her. Vi har bare SD-kid. Det kan være, det er ham der med trompeten med SD-kid. Han den der. Jeg kan ikke sige, at man lige kan spille igen. Man. Og så er vi tilbage. Det var mega sejt. Nu er vi på vej hen til Big Ben. Big Ben og London Dungeons. Big Ben, der har jeg har allerede været der, men vi skal se den, og vi skal i Jeg har London også Dungeon. allerede været der. Men det bliver mega sejt. Nu kommer vi forbi. Jeg tror lige herinde, der holder der en tank med en lille hund foran. 2 seconds earlier.
Der er sådan en corgi-statue foran en tag. Så det kommer der også et billede ind af her. Det har jeg allerede billeder af. Og ja, vi ses vloggen. Musikshow. Jeg har vundet den her sang i musikshow, hvor jeg sang helt alene. Søg. Vi said på... okay, det er lang tid siden. I guess I forgot I had a choice. I let you push me past the breaking point. I stood for nothing, but I fell for everything. You held me down, but I got up. Hey! Because I had enough. I see it now. Okay, then they're gonna shake the ground. You held me down, but I got up. Hey! It was something else. I see it all. I see it now. I got the eye of the tiger, the fire. Dancing through the fire. 'Cause I am a champion, and you're gonna hear me roar louder, louder than a lion. Hej vloggen, nu er vi her med Big Ben i baggrunden. Vi citerer ind i London Dungeon. Glæder du dig, Edla? Ja. Glæder du dig, Naja? Jeg er faktisk sygt bange. Silje er lige kommet grædende ud, og jeg tør seriøst ikke. Hvordan skulle jeg ellers sige det, my bro? Fuck, det bliver sjovt det her. Jeg er sygt bange. Ja. Jo! Så vi tjekker op på dig bagefter igen på Ja, vloggen. jeg håber ikke, min makeup er ødelagt. Var det uhyggeligt? Ja. Det var sådan fint nok. Jeg synes ikke, det var særlig skræmmende. Det var lidt skuffende. Hvad? Det var lidt skuffende. Ja. Ikke nederen. Det er sjovt nok. Fucking kedeligt. Men ja. Så skal vi se Løvernes Konge, Karl. Hvad så, vloggen? Jeg er fandme tilbage. Og vi har kigget denne gang, fordi jeg var pisse blind. Ja, så vi har brugt 1 minut på at kunne se, hvad der sker. Men nu skal vi se Løvernes Konge. Kalle, glæder du dig? Jeg glæder mig fucking meget. Jeg har gået det lang tid nu. Jeg er lidt bøvset. Sker. Hvad? Wow. Okay, så den nuværende situation er, at der er mus i teateret. Mega funny. Hvad så, vloggen? Nu er vi på museum. Hvor er det, vi er? Vi er ved fucking T-Rexen. Men på hvad for et museum? Natural History Museum. Ja! Fucking T-Rex. Vi er ved at blive spist. De løber for vores liv. Altså, vent nu. Helt mit liv på at se de her dinosaurer. Det er bedste del. Jeg tror, han har autisme. Hvem er? Hvem er? Ja, begge to. Er det ikke fedt med dinosaurer, Callisto? Det er meget fedt. Ja. Vi fik en videre Simon, at vi stod. Vi ses! Så er vi på bussen igen, på vej mod Lunderskov. Jeg er tilbage igen. Og jeg skal se noget anime på vejen hjem. Og, så ja, vi opdager lige når vi kommer tilbage til Lunderskov, hvor vi siger farvel, og så er vloggen slut. Først når vi er helt hjemme igen. Ja, hvor der er ikke noget strøm på kameraet. Jeg har ikke opladet. Og det magter jeg ikke til. Så vi ses på efterskolen igen. Nu er vi lige ved at være tilbage i Lunderskov, så vi stopper vloggen her. Men det har været en vild tur til London, lige siden jeg fandt, så det er den. Jeg har været rimelig langsomt. Hvor meget? Men jeg har sovet bare. Jeg har sovet. Det har jeg ikke. Det har jeg slet ikke. Så det laver noget. Men det har været fedt. Og vi ses bare næste gang, vi skal noget fedt. Hvis vi nogensinde skal noget fedt igen, så laver vi vlog igen. Streamer du i morgen? Fordi så vil jeg